Der har simpelthen været en ny update, og der kan se, at der er kommet flere challenges. Jeg spillede lidt med en ven, hvilket dog ikke noget optog. Det var lidt ærgerligt faktisk, fordi vi mødte en hacker. Vil det var lidt nede om. En der, eller jeg ved ikke om det var en hacker, eller en der bare abused en eller anden bug. Men vi blev skudt sådan under jorden, hvor der en eller anden bare svømmede ned under jorden. Hvor der var vand over det hele, og så blev vi skudt op igen. Det var lidt nede om. Men jeg forklarede lidt, det er sådan noget med, at man... Der er nogle stages, som man kan se, så er nogle af dem, der er stage 2, hvor man får 25.000 XP, nogle af dem er stage 1, får man 10.000. Jeg ved dog ikke, hvor meget man får ved de andre ved stage 3, men jeg mangler heller ikke XP, så det gør mig så meget. Men ja, der kommer en ny update, der er noget med en heavy sniper, der er blevet nerfed, og der kommer nogle game modes. Jeg tænker, jeg vil lige prøve det her, og se hvad det er, det går ud på. Fordi der er ikke rigtig sket noget inde på mappet, som sådan, der ændrer sig, og... Ja, yeah. Så vi har tænkt, at vi prøver det her. Jeg har købt ham her, fordi, why not? Mr. Thick Agent Boy, og oh, han er ikke engang agent, men vi skal ind og spille en agent-spil. Mode. Game, Operation Game Mode. Så i dag er han simpelthen agent. Agent Mr. Thick Boy Cube. Thick Cube. Jeg ved ikke, hvad han hedder, hvad vi kalder ham. Han hedder Goff. Det måske også. Ja, han er sgu lidt sød. Han er gigantonormes, men han er også lidt sød. Skal vi se, når man sigter her. Der kan man jo se... Jeg kan se faktisk... Ingenting, så det er lidt spændende. Men jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Kan man se map? Nej, det kan man ikke, okay. Her har vi VAX. Yes, hej VAX. Og så bare... Lucy, og den kan jeg også være på. Og så... Okay, det er nogle mærkelige navn. Men ja. Holdet hjælper. Welcome, Shadow Agent. Stop the payload, okay. Hvad er payload? Man ikke kan finde ud af det ind i gamet. Nå, så skal man vel tække det rigtigt. Jeg ved ikke om shotgun den er god. Okay, jeg tror måske bedre han AR. Det er lort. Jeg skulle måske tage pumpen. Det bliver en deal. Round 1 of 4 i VT Road. Stop. Okay, stop. Hvordan? Og så er der sådan en vej. Nå, så de skal den. Okay. Så de skal den her over. Det er godt, jeg kan se alt, hvad jeg sigter på lige om lidt. Han har en shotgun om det. Det har jeg ikke lyst til. I kan ikke se mig. Jeg er mega lille. Ja, okay. Hvordan stopper man den så? Skal man så hen til den, eller hvad? Ja, okay. Er fedt. Yes. Det går, hvor det bliver. Der skulle jeg måske have haft noget bedre, wait, respawn. Okay, så skal jeg sidde og kigge på dem. Okay, jeg skal måske... Jeg ved ikke, hvad det er godt at ville. Jeg tror, man skal have en helt normal AR. Hvis jeg skal sådan, så helt ærligt. Gardunk. Hej. Oj. Oh, you low. Oj. Hej. Hey, der er flere. Det er det, jeg ikke havde. Hvad skal man så? Skal man bare stå ved den og campe den her, eller hvad? Det er sjovt at spille med en deagle. Og selvom det nok ikke lige det bedste, som på range. Oh, fuck. Wait a minute. Farvel. Og forstår stadig ikke en mening med det her spil, umiddelbart. Men jeg skal sidde og vente på at blive respawnet. De har... Minut tilbage. Nej, I skal ikke. Jeg kan bare ikke skyde igennem, det er det, jeg ser. Og eller en shot. Ja, det, altså, det går, at det ikke er det bedste våben, jeg har valgt her. Det tror jeg simpelthen ikke, det er rigtig meget. Det er spændende at sidde og spække, hvad folk laver. 3, 2, 1. Og de nåede ikke i mål. What? Wait, what? Jamen, hvordan vinder vi så? Hvordan vinder vi så, hvis tiden gik? Okay. Det forstår jeg ikke helt. Det bliver en reroll i det. Den er så dårlig, den der. Please give mig lige en pump eller et eller andet. Ja, tak. Den tager vi. Jeg skulle måske tage som gen, faktisk. Vi er simpelthen i Weeping. Så skal vi lige... Sådan der. Så skal vi lande ved den her, eller hvad? Altså, når vi er ved den, så begynder den at køre, eller hvordan?
Ja, ja. Det går vel ikke, at det er strat at bare sidde direkte ovenpå den, to be honest. Ens aim, det føles rigtig mærke, når man sidder her. Det går det bedre bare at løbe nede ved siden af, egentlig. Ja, det tror jeg, det er. You go away, my friend. Go away. I'm a sneaky motherfucker. Jeg har det bedste skin på i verden til at gemme mig med. Det kan jeg godt fortælle jer. Den er der ingen, der ser komme den her. Og jeg ser... Oh fuck. Nice. Ja, der skal bare være nogen af os inde i den her. Åh, shit, jeg er ikke med Mads. Nah. Wait. Oh shit. Han blev bare skubbet af den der vogn der, what the fuck. Ja, dem skal du passe på dem der, ved. De kan godt gøre lidt ondt. Hvis jeg engang klinger så, at man kunne få det i det her. Men det er nok også, når man er i højere level i det, end jeg er. Wait the fuck. Ja, jeg kan bare ikke... Jeg kan ikke se, hvor jeg sigter hen. Åh, dumt det skin der. Om den rykker sig stadigvæk? Okay. Jeg ved bare ikke, hvad det gør. Det går vel, når den så stille, når der er en af deres fjender inden for den radius der. Tror jeg. Sådan forstår jeg det. Kom så, drengene. Og piger. Ja da. Kæft, Viggo. Ja da. Og det var før tiden, det her. Så må vi jo få flere point. Eller et eller andet. Jeg ved ikke. Det bliver en helt normal AR. Swim faster. Ja, det ved ikke, om det er worth it, det her. Nå, nu tager vi det. Mr. Thickboy, han har den, undskyld, Agent Thickboy. Jeg ved stadig ikke, hvad jeg kalder ham. Han hedder lidt forskelligt. Ja, det er han der. Så ved jeg ikke, hvorfor jeg har fået skjold fra. Nå, det er sikkert en af de der... Jo, ja, det er rigtigt. Det er en af de der bonuser, man får, der hedder et eller andet med at have skjold. Man får skjold over tid. Med den her. Så hopper han sådan. Der var folk i buske herovre. Would you fuck off? Han har en big pump! Den vil jeg også. Åh, det er en upgrade. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg sgu vel den næste gang. Jeg føler ikke, at jeg gør så meget af forholdet umiddelbart. Jeg er meget sådan... Bare lidt pray lidt, fordi at man er 8 mand oven i hinanden. Jeg tror, det havde været sjovere, hvis man havde en lille bitte smule mere mats, end de her 100, man nu starter med. Så kan man holde sig lidt mere i live. Oh fucking hell. Ja. Se, nu har jeg... Ja, jeg ved ikke, hvem der skød mig. Det var ikke ham deroppe, fordi han kiggede på mig, det var en anden. Jeg kan ikke bygge om på... Oh, for fanden. Ja, men ja. Det er sådan... Det er meget random game mode, det her, synes jeg. Ja, den er tæt på. Ja, den har de den der nu. Den, altså, ja, ja. Står helt danser, fanden. Jeg tror, jeg er fin den der faktisk. Jeg har fået en big pump nemlig, og så kan jeg kaste dem der. Sådan rundt omkring. Og håb. Nej, det er måske været bedre faktisk, hvis det var mig, der sådan skulle... Ja, I don't know. Den, altså omvendt, hvis det var mig, der sådan skulle angribe. Men den er bare direkte på den her. Agent Thick. I er godt, at man kaster det muligt. Bitches. Kan I lade være? Åh, oh, fuck. Overdotted. Ikke bare kom an, kan I? Bring it. Oh fucking. Okay. Jeg forstår ikke, det står de her to win. Altså, hvorfor fik de et win, når der gik i overtime? Så kan man jo ikke tabe det her, kan man? Hvordan taber det, når man sådan skal det... Defend, det forstår jeg ikke. Ja, vi har den her. Jeg vil op på den. Jeg vil gerne op. Kan ikke det? Kan man stikke den der vogn? Kan man nok ikke. Jeg er ved... Åh, fuck. Det er svært at ramme mig. Man sidder herovre. Go away. Hvordan er jeg død? Jeg ramte ham to gange med en big pump. Hvor den også død, synes jeg. Wait, nå, det er ham der, der kan tælle på den. Hallo, I har ham, drenge. Vi har det her. Nej, det har vi ikke. Der står sådan nogle tal deroppe. Jeg forstår ikke helt meningen med det. To be honest.
Er det hvor mange af vores mænd der er inde på den måske? Wait, what? Wait, det er det en pinde? Åh, for fanden. Jeg tror ikke, det her er det optimale skin til at spille det her game. Eller spille generelt. Den er her cute, men den fylder også bare meget. Okay. Ja, den har I drengen godt. Jeg tror måske en god idé at stå lidt. Der er nogen, der står oppe også, ligesom her. Og lidt træls. Ja, den har vi den her. Den taber vi ikke den her. Den taber vi ikke den her. Du skal gå væk, skatter. Jeg sidder... Ej! Nu får vi også en overtime, eller hvad? Det er løgn. Den har vi! Vi har den! 1 sekund tilbage! Ja! Og jeg fik den? Okay. Men hvor... Det var jo før tiden, det der. Jeg forstår ikke det hele der. Nå, vi okay, det endte en draw. Jeg forstår ikke helt pointen med det. Jeg forstår ikke, hvordan man vinder. For hvis det går til overtime, så har man jo vundet. Uanset, altså i længden, der vinder man uanset hvad. Vi prøver lige igen. Og ja, jeg beholder Agent Thick Boy på. Det gør jeg altså. Han er en dejlig dreng, også som ikke kan se noget af, hvad der sker. Ej, vi har en tweet. Vi har to Twitch TV'er på hold den her gang. Ej, bliver det sendt? Hvor bliver det sendt henne? Og bimse. Den her gang, der vinder vi. Eller, det ved jeg ikke engang. Jeg føler ikke, man kan vinde, men... Jeg har sikkert misforstået et eller andet. Det har jeg 100%. Det er en lille scam. Man kan se her. Lilla pump. Blå pump. Hvorfor får jeg en blå, når den står som lilla? Det er en D-scam. Det synes jeg. Hydro 1916. Peace. Ej, det var dårligt. Åh, men den er i gang, kan jeg se. Okay. Man har 4 minutter, når det starter. Hvad... Banana Man, hvad Steve... Er det Twitch TV, Steven har? Her er ham der, hvad laver han? Han står og kigger ned i jorden. Morgan? Farewell. Have a great time. Duelis. Okay. Jeg kan bare ikke rigtig se, hvad jeg sigter på. Hvad er det, han død? Ja, kom så. Vi har den her dreng. Ja, vi rykker rigtig langt her. Det er skide godt. Bare nok alle sammen på samme tid. Det er en god idé, fordi så kan de ikke lige respawn alle sammen. Ja, der har han flere match for mig. Ja. Vi mangler... Hallo Twitch TV, Steven Herak. Kunne du lige eventuelt gøre noget? Nej, det kan du ikke. Bitch. Der synes jeg, Twitch TV, ham den anden der Twitcher, han er en bedre streamer. Og så er der sikkert ikke engang en streamer, men altså. Still. Kan jeg få en ny teammate eventuelt? Ham der, han er da useless. Hvad skal vi bruge om det? Absolut ingenting. Agent Dick her, han er sgu ikke tilfreds med holdet. Oj, okay. Og målet er der... Oh, I can't... Ja da. Den har vi den her. Ja da, det er jo nemt. Ja. Yeah. Der er sgu ikke meget, jeg kan gøre mod Mr. Thick her. Det er der altså ikke. Undskyld, Agent Dick. Mr. Agent Dick. Ja, jeg ved ikke. Jeg kan ikke finde på et godt navn, så det bliver bare Agent Mr. Fluffy Thick. Jeg ved ikke. Han hedder lidt forskelligt hver gang, jeg siger hans navn. Det er skide godt. Det tror jeg så er god at have den der med gain shield over time. Det virker ret godt. Så kan godt være i front. Ja, det er måske ikke så godt. Jeg ved ikke. Hvad er den bedste? Det må være nogle af jer, der spiller det her mere end mig. Hvad er den bedste strategi i det her? Det er altså 6. Jeg tror, der er 6 mand på deres payload nu. Ah, okay, jeg skal kills her med det der Hvordan er jeg ikke død?
Nej, noget ikke skyde. Men altså, kunne du gøre noget? Nej. Jamen altså. Han gør jo ingenting om det her. Nice. Very good, very good, very good. Hvad er det, jeg skal prøve ikke at skyde den der? Jeg kan bare stå her. Så kommer den ingen steder. Nej, okay, jeg vil skudt indenfor. What? Okay. Du moonwalker bare derud af det fed... Ja, crapwalker, eller du gang i. Hvis I subscriber til ham der Twitch, eller følger ham, så unfollow ham lige. Wait. Oh, det var ikke noget mening. Wait, når jeg døde til hans... fucking... Ja, jeg tror, de er gode i det game mode her, faktisk. De der, Payload contested. Jeg bliver sur, hvis jeg ser ham der. Det gør jeg simpelthen. Altså, hvorfor er han på mit hold? Payload. 36. Ja, yeah, fuck. Så er der ingen. Åh, fuck. Okay, så sidder der en der. Ikke nogen, nej, jeg har ikke nogen mats. Hvor meget skridt med, jeg kommer tilbage over på Twitch TV, Stefan et eller andet lort. Ja, yeah, og han limbo danser simpelthen. Under skiltet der. Det er ikke muligt det her. Trods min mand under... Ja, yeah. Dræb ham, dræb ham, bitch. Jeg føler, at det er meget sværere at attack det her, end at defend. Nej, vi skal... Nej, drenge. Nej. drenge. Står jeg stadig ikke, hvordan det var dengang, hvor tiden rendte ud, at vi så ikke vandt. Hvordan vinder man det? How do you win? I do not understand. Den der tror jeg, der er god her. Og som jeg ikke har noget spam med stadigvæk. Jeg tror stadig, den er fin. Og jeg stjæler også skjold med den her. Jeg skal huske at kigge på dem der. Jeg ser bare på våbnet sådan for det meste. Det er svært at sigte, når den drejer. Oh. Okay. Jamen, jeg sidder lige på bagagerummet her, det. 7? What? Det var mere end 27, heldigvis. Åh, nej. Jeg tror, vi springer. Ja. Ja, og så er der ham her. Jeg skal bare ignorere ham. Bare ignorere ham. Han er ikke det værd. Ej. Oh, away. Sådan. We back in this, boys. Agent Thick har talt. Oh, ej, what? Okay, oh. Han er meget livet, ham der. I skal ikke gå ind i dem der. Det der, oh, fucking hell, okay. How are you not dead? Holy shit. Ja, yeah, oh fucking ew. Okay, den er drejet nu. Åh, jeg tror ikke, vi når den her. Gør vi det? Den tror jeg faktisk ikke. Jamen, får vi så overtime? Nu, hvis vi ikke får overtime og får lov til at klare den her, så bliver jeg super på spillet. Og så bliver jeg skamet før. Det der er simpelthen ikke af. Heller ikke det der. Hvor meget skjold har han der? Giv os overtime. Ja, tak. Hvor lang tid var det, når det gør, at jeg tager... Hvorfor har man bare ikke så starte med det, forstår jeg ikke? Det giver jo ingen mening, det her spil her. No, make no sense. Oh shit. Ja. Yeah. Fuck. Se, nu vinder vi, eller nu kommer vi i mål igen. Altså, det giver jo... zero mening. Kan man tabe, når man skal deliver? Jeg forstår det ikke. Giv mig en big pump. Give it to me. Fucking cool. Chill out. Jeg har ramt ham ikke. Hvordan er han ikke død? Hallo. Kan I gætte, hvem jeg lander på nu? Det er han er tilbage! Stronger than ever. Okay. Den havde jeg ikke set komme. Det havde jeg sgu ikke. Okay. Very big pump. Ramte jeg ham der?
Yes! Holy shit! Okay. Det var ikke en af det game mod her. Men jeg forstår stadig ikke pointen med det, fordi jeg føler ikke, man kan tabe i det. Nej, nu er han fandme AFK igen. Du fik et kill eller sådan noget, og så er du bare... Jeg har faktisk næsten halvdelen af vores kills. Kæft, jeg er en gud til det her. Ja, vi skal bare conteste den, skal vi. Okay. Hej. Og velkommen. Okay, nu er jeg ikke match. Man bare skal contestes lang nok tid i overtime også, hvor man vinder. Det virker bare voldsomt, fordi... Ah, det synes jeg altså, det gør. Hvorfor? Oh, fucking hell. Ej, jeg vidste, det var dig. I am a sneaky motherfucker. Så sidder vi lige her. Den her, det er jo suveræn, at vi vinder den her nu. Så hvis vi ikke vinder den her på grund af det her, så giver det ingen mening. Prøv at se, hvor stor langt foran vi er. Halvdelen af os holder os også livet. Vi er de her fire tilbage, men altså... Ja, det er god time igen. Nej, okay. Det kan være det, hvis man er tæt nok på... Jeg ved det ikke. Jeg forstår ikke helt... Det må være nogen af jer, der ved, hvordan det præcis fungerer. Jeg forstår det ikke. Det gør jeg simpelthen ikke. Få en AK. New tech. Hvad level er I? Hvordan kan man se det? Level 20... Ej, level 19 er så i. Har jeg klaret den der? Ja, Agent Thick her, han klarede meget godt. Jeg tror, det er godt at bruge det her, og ikke et normalt game mode, fordi hold kæft, det er stort. Det er helt vildt. Og som han er der her, så ud på at se. Awww. Noget andet, jeg lige vil kigge efter, inden vi stopper videoen her, det er, hvor meget giver det så? 55.000, hvis det er tier 3. Det er over... Det er næsten... Level er det ikke 80.000, alt efter hvor højt level man er. Det er noget med, at fra 0, eller fra 10 til 90, eller 9, eller til 10 til 100, der er det 80.000 per level, så bliver det under det, og så stiger det sådan gradvist. Det er noget med, fra level 999 til level 1000, der skal man bruge 2 millioner XP, og det er ikke godt nok meget. Ja, så man skal sådan rundt omkring, det er ikke noget, jeg rigtig behøver, men når man får noget for at klare det hele, det gør man godt det på et andet tidspunkt. Så sætter man nok til at klare det, ellers så er sådan noget, der kommer det af sig selv. Ja. Men, ja, jeg har spurgt om det her før i den her video. Ved I, hvordan det fungerer det her? Jeg forstår det ikke helt. Det gør jeg simpelthen ikke. Er det, kan det være overtime i sådan runde 1 og 2, men ikke i 3 og 4? Eller det, hvis man er tæt nok på, at man så får lidt ekstra tid? Eller hvordan fanden det fungerer? Jeg forstår det ikke. Det må der være nogen af jer, der ved. Så skriv gerne ned i kommentarerne. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, må I gerne smide en like og subscribe på kanalen. Og også smide en kommentar om alt muligt andet, hvis I ikke lige kan svare på det spørgsmål der. Det er også meget velkommen til. Ja. Kan I have rigtig godt. Vi ses.